Slut den hver gang med optagen. Ready? Okay. Hva? Så er der bare Rocket League her. Jeg joiner Orange. Du joiner Orange, og joiner jeg Blue. Kom an med Borgen. I will appear. Jeg har Storm. Nej, du har Storm med dig. Rip. Boom! And I got first touch der. Du kan altså ikke have Storm med dig, fordi det er Briens søn. Jamen det er ham jeg spiller med. Det kan man ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Hvorfor? Derfor. Det skal nok blive godt. Hvad det? Ja, derfor. Bo. Sommer vibes. Hvad fanden er sommer vibes? Hvad? Jamen det er Benjamin, ikke Kachpire annonceringschatten. Jeg spurgte ham hvorfor han ikke kunne komme til mødet. Sommer vibes. Ej, rip. Det er nok et eller andet de har dernede med skrammel. Skrammel? Score Per efter kort tid. I don't like this shit. Wow. Oh! Jeg var tæt på at smadre dig, der var jeg ikke det, Per. Nej, du bare... Jeg var tæt på at tro en tur. Oh. Ja, ja, den her. Tager jeg lige... Så tyrer vi! Så tyrer vi! Nej, hvor er du for så tyrer vi! Nej! Ja! Hvordan? Nej, ja! Det er sgu en selvmål! Ja! Det er så godt, det der! Hvor er det ufortjent? Hvor er det fortjent af mig? Det er ikke en skid fortjent. Det er mega fortjent. Føler jeg i hvert fald. Nej, det var jeg tæt på her. Skruet på den der. Jamen, du gjorde det ikke. Jamen, ikke desto mindre, så står der nu 1-1. Fordi at Jens kunne finde ud af at score. Kappa. Hømme! Det her må vi spille noget mere af, Per. Det er fucking sjovt. Hvad fanden kommer der penge ud bag dig, eller hvad? Ja, ja. Prøv at se, jeg har også top hat, og jeg er rich. Har du ikke set mig? Jeg har sådan en beanie hat. Nej, jeg skal ikke have lov til det der, Per. Nej. Så tager han lige ud her, og så booster vi. Boost! Det er fucking sjovt, det her. Især når man vinder. Der står 1-1. Nu skal du lige passe på, ikke? Ja, jeg har vundet en, så... Du har kun vundet en, ja. Ja, og jeg synes, det var sjovt. Det er godt. Vi er vandt. Hihi. Tihi, fnis. Wow. Nej! Jo! Måske! Kom nu efter den bold der! Stormharden! Jamen det er rookiebots, de kan ikke finde ud af noget. Det ved du også godt. Ej! Kom nu, den har du tekst. Nej, det havde han så tydeligvis ikke. Hvorfor kører han ned i vores område? Ja, det er sådan en festival. Er det festival? Noget Silkeborg Herning, et eller andet. Kedeligt. Det er programmet her. Nej! Yes, Per rammer ved siden af. Jule, vi kan ikke lige se programmet lige nu. Vi spiller lige Rocket League, og jeg optager det rent faktisk. Hvad? Gør jeg, Per? Hvorfor? Ej, YouTube. Er jeg famous nu? Ja, du er, du er nice. Ej, YouTube. Jeg kender Jens at 12. Er jeg famous? Ja, Per. Ui, ja. Bum. Nej, det må Storm ikke have. Det skal nok blive rigtig svært. Kom så tekst. Nej. Gå væk, tekst. Nå, no, jeg fik den lige nøjagtigt reddet der. Nej! Jeg scorede baglæns! Nej, det var ham, der han målskab. Det var fordi han ramte den. Prøv at se. Jeg så det godt. Prøv bare at overveje mig. Jeg var så tæt på. Så jeg var hoppet der, så kunne jeg kørt lige inden foran den og havde taget den. Kom igen. Jo tak. I got it!
Et minut tilbage. Så er Fury. Ja, man kan ikke finde ud af at ramme. Ja, var kun ikke. Hvor er det der trist. Hvad du siger? Jeg hader det her nu. Jeg kan ikke lide det spil her. Jeg kommer bare høre Kasper trykke på double space der. Musik, Kasper, du må sige, det fungerer utrolig godt, det der med PlayStation og så i PC, ikke også? Ja, det fungerer fint. Så. Det var Joshua, der sagde, at nu er det endelig kommet, så man kunne falde sammen i går. Nej! Det var, fordi jeg kom ind og parkerede for dig der. Det var ikke sødt gjort. Det var da mega sødt gjort, når jeg ikke er sammen med dig. Hej Per, skal vi lige køre den sammen her? Nej! Hvis ikke du er skubbet... Ja, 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 kom så! Nej! Oh! Nej, hvor er det heldigt. Det er så heldigt, det der! Men du vinder stadigvæk, vi kan ikke nå at score på 3 sekunder. Man kan godt, men jeg tror ikke, det sker. Nej, så skulle jeg have været... så skulle jeg være meget heldig der. Nå, tak for kampen, Per. Ja, tak for kampen. Du vil gerne spille.